Hej drenge, og velkommen til Unisport Web TV. I dag der går vi lidt ud af studiet. Vi skal nemlig ud og overvære en træningssession med William Kvist og Thomas Delaney, der har fået 14 teenage-drenge med ud og træne som en lille gevinst i en Nike-konkurrence. Jeg tager altså kameraet med ud og ser, hvad der sker, og så snakker jeg lidt med William Kvist og Thomas Delaney om, hvad de egentlig synes om de her nye CTR 360 Maestri-støvler, som de jo spiller i. Hæng godt på, vi bevæger os ud af studiet. William, først og fremmest tak, fordi du ville være med i dag. Det er rigtig fedt at have dig her i Unisport Web TV. Fornøjelse. Vi vil gerne høre lidt om dit støvlevalg. Hvorfor har du valgt lige præcis CTR 360 Maestri Elite, når du kunne vælge så mange andre støvler? Fordi den er rigtig god. Ja. Det er den bedste støvle, jeg har spillet i. Jeg var rigtig stor fan af den forrige model, som Nike også havde. Men den her, den er som om, at den sidder lidt tættere, og den sidder en tand bedre. Jeg ved ikke, måske også en tand mere præcis, så det er virkelig den bedste støvle, jeg har haft. Ja. Nu er en af de centrale features ved den her støvle, er jo det her Kangalight-materiale, som jo emulerer alle de gode ting ved kangoo-læder, og samtidig er mere vandafvisende end det. Er det noget, du bemærker, og har du tænkt over, hvad det gør for dig? Jeg tror jo stadigvæk, det er den samme materiale, så det må virke, ja. Den erstatning, må man sige. Ikke? Så jeg tror egentlig, det var det samme, ja. Og jeg synes, det er en fantastisk dejlig støvle, som også lige præcis er smidig, men har en fantastisk god overflade, så helt klart. Og det er ikke sådan, du havde problemer med at spille den til i starten her, hvor materialet er lidt stift? Nej, men jeg plejer at have lidt problemer med at spille støvle til, men jeg lagde slet ikke mærke til det første træning, så jeg spillede faktisk hele træningen med den, og derfra egentlig videre, så det har været ekstremt nemt for mig at gå lige ned i den. Den er stiv i starten, og den opfører sig faktisk meget som læderstøvle efter nogle måneders brug, vil du også finde den er godt blød, ligesom en læderstøvle. Og så er det også altså en skøn kvalitet, at den ikke suger vand. Der er også en anden ting, der er prominent ved det her støvle, nemlig de her damping pods, der sidder på ydersiden af bristen, og så de her parspads, der sidder på indersiden af støvlen. Er det noget, du bruger og tænker over i dit spil? Jeg har aldrig tænkt over det med ydersiden før, men da vi fik forklaret det, så synes jeg egentlig, det var sjovt at prøve det af. For jeg synes nogle gange, det har gjort lidt ondt, hvis man siger på den måde, at lave en ydersiden, hård yderside faktisk. Og der synes jeg faktisk, at det har været fint at have det der damping pods. Ja. I forhold til den sidste model, så synes jeg også, at lige præcis det der med på indersiden, at egentlig indersiden, den er bedre nu. Hvor man før, der var en lidt mere unøjagtighed, tror jeg. Der synes jeg, at den her model passer helt perfekt på det. Ja, så du synes altså med andre ord, at toeren er bedre end etteren, som du også er meget glad for? Helt klart, ja. Helt klart. Nu er du også gået over til den her Elite-model, efter du spillede i den normale model i Maestri 1. Hvad synes du er bedre ved Elite-modellen? Jamen, jeg synes bare generelt set, at det er sådan lidt hele vejen rundt, at du lige har opgraderet alting. Jeg har også tit nogle problemer med hælene nogle gange, og der synes jeg for eksempel, at det har puttet en ekstrem blød og dejlig hæl ind, samtidig med at den er fast. Så det er den der med, at på i alle områder er den lige blevet opgraderet. Ja. Tænker du noget over, at solen er blevet mere spændstig? Ja, lige præcis også. Og så selvfølgelig er støvlen blevet lettere. Jeg synes, den er ekstremt let. Ja. Også i forhold til, at der er også, de har selvfølgelig også de andre, som er lidt mere angriberstøvle, de er helt tynde. Superfly. Superfly. Ja. Og det er slet ikke min type, men det er jo efterhånden samme vægt næsten. Det er jo faktisk lige før, og du får noget bedre komfort, vil jeg våge at sige. Det må jeg sige. Med de her Maestri-støvler. Ja. Hvordan har du det egentlig, når du ser de nye modeller, eller der kommer en ny støvle, du skal have? Jeg er ikke på samme måde som Thomas, den der materialespiller. Det må jeg nok erkende. Men den her var jeg rigtig positivt overrasket over. Det er der ikke nogen tvivl om. Så jeg glæder mig altid til at se de nye støvler. Men farver og så videre, det er ikke så meget med mig at gøre. Det er fuldstændig lige meget. Stort set, ja. Så du skal ikke have den her hvidblå støvle, når den kommer, der matcher jeres snak? Jo, det skal jeg. Det skal du? Ja, det skal jeg. Det skal jeg dog alligevel. Den synes jeg var fed. Ja. Så den har jeg bedt om. Ja. We'll be right back.
så er jeg tilbage fra eventet med William Kvist og Thomas Delaney. Og jeg fik en lille ting med hjem derudefra. Jeg fik lige drengene til at skrive på den her FCK-trøje. Og normalt så ville det måske være noget, vi ville hænge op på vores væg, men som altid, så kan vi godt lide at give ting væk. Du kan selvfølgelig vinde den her trøje. Og hvordan gør du så det? Jo, alt du gør, det er at gå ind og give dit bud på, hvad FCK's kamp mod FC Midtjylland her på søndag, den ender. Det skal du gøre her på WebTV-siden. Så hvis du sidder på Facebook og ser den her video, jamen, så skal du lige hoppe forbi Unisports WebTV-side. Jeg har ikke mere til dig i dag, men jeg håber, du har nydt at se det her lidt anderledes indslag fra Unisport WebTV. Husk at gå ind og stem, og så kan det være, at det er dig, der bliver den heldige vinder af den her trøje med autografer på. Det er jo et rent samleobjekt, kan man sige. Ha' det godt så længe, og vi ses snart igen her i Unisport WebTV. Hej derude.